Hey guys, og velkommen til den her vlog. I dag der er det mandag den 11. september 2023, og i dag der skal jeg simpelthen vlogge til jer. Jeg skal nemlig lave en masse ting i dag. Jeg skal lave nogle praktiske ting, sådan hente nogle pakker, sende nogle pakker, sådan lige lave noget arbejde noget. Så skal jeg i fitness, jeg skal have lavet mine øjenvipper og øjenbryn, fordi jeg plejer at få lavet browlift og lashlift hos Christina X Lashes. Og så her senere, der skal jeg så mødes med Katrine. What? Der var lige en bog, der faldt. Ej, jeg er simpelthen altid så glad for, at den ikke faldt sådan om natten. Jeg har prøvet før med ting, der falder ned af væggene om natten, og det er noget af det mest creepy. Og man tænker, hvorfor skal det lige være om natten, du falder? Så ja, det bliver en dag, hvor der sker lidt af hvert. Og udover det, så er den her video også i samarbejde med Livesum. Så ja, jeg sætter mig lige ned. Fordi måske er der nogen, der har klikket ind på den her video, fordi de gerne vil vide, hvordan jeg har tabt mig lidt. Jeg har sådan stille og roligt tabt mig sådan 4-5 kilo, siden jeg kom hjem fra Australien sådan i slut april. Så det passer jo perfekt med, at man siger, at man kan tabe sig et kilo om måneden, hvis man gør det på sådan en langsom god måde. Altså en måde, der sådan var ved, fordi i forhold til sådan nogle vægttab, mindre vægttab og alt sådan noget her, så er der virkelig ikke noget, der hedder quick fix. Jeg føler i hvert fald, at de her 4-5 kilo, det er sådan nogle kilo, man godt kan se på mig. Jeg har personligt selv lidt svært ved det, men sådan alle mine veninder og min kæreste, sådan alle siger, at sådan, wow, jeg kan faktisk godt se, at du har tabt dig. Og så bliver man selvfølgelig lidt glad. Og inden jeg begynder at snakke videre i den her vlog, så skal det også lige siges, at jeg i den her video kommer ind på både sådan mad og kost, træning, måske også nogle kalorier. Så hvis det er noget, der sådan trigger dig, eller noget, som du ikke har lyst til sådan at høre om, så synes jeg ikke, du skal se den her video. Jeg ved også godt, at når man kan snakke om sådan noget her, så kan det være lidt sårbart for nogle mennesker. Og det skal lige sige, at jeg har ingen intentioner om at være sådan, ja, man skal bare tabe sig, og man skal bare se mega tynd ud. Fordi det er slet ikke, altså, det jeg prøver med den her video. Jeg prøver bare at forklare lidt sådan min egen journey, og hvad jeg sådan selv har gjort, og så skal vi også prøve noget i dag. Og det kommer ind på lidt senere. Inden jeg lige begynder at snakke videre, så skal det også lige sige, at I slet ikke skal sammenligne jer selv med mig. Man er individuelt bygget, og man ser ud på vidt forskellige måder, selvom man måske har den samme vægt, eller whatever. I skal heller ikke tænke, okay, så fordi jeg vejer 70 kilo, så er jeg forkert, fordi at det er slet ikke det, min intention er med den her video. Så ja, jeg vil bare lige gøre det klart, at den her video er slet ikke lavet for, at I skal begynde at tænke nogle mærkelige tanker, fordi at det her, det handler kun om wellness og sundhed og balance i ens hverdag. Generelt sådan sundhed i ens hverdag, fordi at det har bare begyndt at gå ret meget op i. Og selvfølgelig skal det aldrig nå ud til, hvor det bliver ekstremt. Det er det heller ikke for mit vedkommende. Det var bare lige en lille disclaimer. Tilbage til, hvordan jeg tabte mig 4-5 kilo. Da jeg kom hjem fra Australien, der vejede jeg over 70 kilo. Sådan lige lidt over. Og der kunne jeg godt mærke og se og ja, føle, at sådan, okay, jeg vil måske gerne bare lige tabe nogle kilo. Og den absolut eneste måde, man kan tabe sig på, det er at være et kalorieunderskud. Og nu, her i september, men også sådan i august, der vejede jeg 65-66 kilo. Det sådan svinger meget imellem de to. Hvilket jo vil sige, at jeg har tabt mig 4-5 kilo. Så det, der faktisk hjalp mig med at tabe de her kilo, det er appen Livesum. Og det her, det var altså inden jeg havde samarbejde med dem, eller noget som helst. Så det er i hvert fald bare en kæmpe anbefaling herfra. Livesum, det er meget mere end en app, der bare hjælper dig med at track dine kalorier. Livesum kan både fås gratis, men man kan altså også købe sig adgang til premium-versionen af Livesum. Det er også den, jeg har, skal lige siges. Og jeg har også en rabatkode til jer, hvis nogen af jer kunne tænke jer at bruge Livesum. Der kan I i hvert fald spare en masse penge. Med min rabatkode LouiseMadsen, der kan I nemlig få 7 dages free trial, altså hvor I lige kan prøve appen gratis. Og hvis I efter de 7 dage vælger at beholde appen, så giver den altså 60% rabat efterfølgende. Så det er ret mange penge, man kan spare på at have et premium abonnement til Livesum. Og hvis I er lidt i tvivl om, hvad forskellen på gratis version af Livesum og premium version af Livesum, så vil jeg lige sætte en tabel ind her, hvor I kan se, hvad I får ved premium, og hvad I kun får adgang til ved den gratis version. Men tilbage til det her med at være i et kalorieunderskud, hvis man altså vil tabe sig. Det gælder fuldstændig samme, hvis man gerne vil tage på i muskler, for eksempel, eller bare gerne vil tage på, så skal du være et kalorieoverskud. Livesum hjælper dig nemlig med at udregne dit ligevægtsindtag. Det er et kalorieindtag, hvis du spiser de her mængde kalorier i løbet af en dag, så hverken taber du eller tager på af det. Hvis du derimod i mit tilfælde var i et kalorieunderskud, så ville jeg altså tabe mig lidt, fordi at jeg ligesom forbrændte mere end jeg indtog. Og det giver sig selv sådan rent matematisk, hvis man tænker over det. Så det var sådan, jeg tabte mig, men jeg kommer også til at snakke lidt mere om det i løbet af den her video, hvis I bare følger med.
Men klokken den er 9:45 nu, og jeg skal virkelig i gang med dagen. Så lad os egentlig bare komme i gang. Det som der er det lille twist i dagens vlog, det er, at jeg skal spise på kostplan. Det er nemlig sådan, at hvis du investerer i Life som Premium, så får du også mulighed for at få skræddersyet kostplanen lige præcis til dit behov. Jeg kan by the way lige vise appen Life som her, så lige får en idé om, hvad der sker derinde. Når man kommer ind, så kommer man ind til den her startside, og faktisk hvis jeg lige går ind på min status, så kan I se hernede i streaks, at den længste streak jeg havde, det var 56 dage. Altså 56 dage, hvor jeg ligesom trackede min mad. Hvis vi scroller lidt ned i den her status, så kan man også se her, at jeg har tabt mig 4,8 kilo lige nu. Den svinger som sagt mellem 4 og 5 kilo, så hvis jeg gerne vil længere ned, så skal jeg lige sådan gøre noget ekstra, føler jeg. Inden under ens dagbog, så er det her, hvor man kan track kalorier, men det har jeg faktisk også snakket om i en anden video. Det var i hvert fald det, jeg gjorde. Både morgenmad, frokost, aftensmad, snack, og så kan man også tilføje ens motion, for så bliver de kalorier, man forbrænder, ligesom også trukket fra, så du kan spise noget mere. Og det skal lige siges, at det her med at track kalorier, det kan du faktisk få gratis ved LifeSum. Men for eksempel din makroindhold, som kulhydrater, protein og fedt, det kan du kun få en oversigt over, hvis du har premium. Nu fandt jeg bare lige æg frem. Men hvis nu jeg skal tilføje noget i appen, så går jeg egentlig bare herind, hvor jeg taster morgenmad. Trykker på den her lille scanner, så scanner jeg egentlig bare ægget, og så har den det tilføjet. Og det er seriøst med alle produkter. Jeg har seriøst ikke prøvet med sådan en vare, den ikke kunne scanne. Så har den sådan forskellige smiley, og den her den er sådan en grøn, rigtig stor smiley, hvilket vil sige, at æg selvfølgelig er godt for dig, det er sundt og det er nærende. De her smiley'er, det har virkelig også hjulpet mig med, hvad der faktisk er godt, og hvad der sådan måske ikke er så godt, selvom man måske troede, det var lidt bedre. Men her kan man så vælge for eksempel, om man tager et medium æg. Og så burde det medium æg hver 78 kalorier. Og det var bare lige for at vise jer, at man nemt kan scanne alle ens sådan varer, man bruger. Det er mega smart. Men noget, som man også får adgang til, når man vælger at købe deres premium version, det er alle de her diæter. Jeg synes, det er mega smart, fordi som jeg ved, så er jeg begyndt at træne. Noget af det, som jeg bare synes er virkelig svært, det er, hvad man skal spise. Fordi jeg ved, at kosten udgør 70% af dine resultater, så jeg ved, at det er en rigtig vigtig ting. Og lige nu, der står jeg i den situation, at jeg rigtig gerne vil forbrænde mit bodyfat, altså måske sådan tabe lidt fedt, som jeg stadig har siddende lidt forskellige steder, og samtidig opbygge muskler. Og det kan man sagtens. Og her handler det bare om at få en masse proteiner. De har i hvert fald en masse kostplan, både sådan balanceret, noget med faste, hvis man har lyst til det, noget keto, low carb. Og så har de også den her kategori, der hedder proteinrig, og det er her, jeg har fundet den måltidsplan, som jeg rigtig gerne vil prøve. Det er en 21-dages måltidsplan, og den hedder vægttab med proteiner. Så det, jeg får her, det er en komplet 3-ugers plan. Måltider, der er nemme at lave, eller måltider er proteinrige, indkøbslister og 4 opskrifter om dagen. Og i dag skal vi simpelthen prøve at have sådan en dag, hvor vi følger den her måltidsplan. Det synes jeg er lidt sjovt. Så jeg trykker egentlig start plan. Hvad står der så her? Køb ind, inden ugen går i gang. Forbered dine måltider, registrer alle i appen, hold dig til måltid fra din plan. Okay. Okay, så det her det er lidt spændende. Nu har jeg fået min madplan, og vi kan se her, at morgenmad, det er havregrød med æbler. Frokost, det er kyllingewrap. Så har vi en snack, der hedder æggemuffins med ærter. Og til sidste aftensmad, der har vi en pastasalat med tun. Det lyder mega godt allesammen. Jeg er faktisk ikke så vild med havregrød, så jeg prøver lige at trykke på det her, der hedder skift. Ah, ej, hvor smart, så kan jeg ligesom vælge andre ting. Wow, de har meget. Okay, jeg tror, jeg vælger den her kalkun sandwich. Det synes jeg lyder virkelig lækkert. Jeg tror også lige, jeg skifter snacken, fordi der står her, at de har en bær smoothie. Og hvis der er noget, jeg elsker, så er det så jo smoothie. Okay, det her det er faktisk lidt sjovt, men vi skal ned og handle ind i hvert fald, ved jeg. Og jeg tror bare lige, man skal trykke her på, hvilke ting man gerne vil handle ind til. Nu min indkøbsliste, som I kan se her. Så jeg krydser egentlig lige de ting af, jeg allerede har inde i køleskabet, og så synes jeg egentlig bare, at vi skal få hoppet noget tøj, sådan så vi kan komme ned i Netto og få handlet ind. Jeg bad ikke om bongen. 190, tror jeg. Nu har jeg i hvert fald alt til, i hvert fald i dag. Og jeg vil egentlig bare gå i gang med at lave min morgenmad så hurtigt som muligt, fordi jeg er virkelig sulten. Klokken er også 10:30 nu. Den ser i hvert fald meget nem ud at lave. Jeg skal bare skære æblet i skiver, så skal jeg smøre rugbrød med flødeost, og så skal jeg toppe den ene skive rugbrød med kalkun, æble og salat, og lægge den anden skive rugbrød ovenpå. En mættende start, der får dagen til at holde dig gående til frokost. Hernede kan jeg så se næringsindholdet på den her meal. Jeg kan se, hvor mange kalorier der er i, hvor mange gram protein der er i. Og faktisk
faktisk, så lærer jeg lige mærke til noget, fordi der er også noget her, der hedder snyd med måltidet. Så jeg trykkede, og så står der et måltid eller snack, hvor du må spise lige, hvad du har lyst til. Og der har jeg så 4 tilbage. Det er faktisk mega smart, fordi jeg tror, vi alle sammen ved, at det er virkelig svært at sådan holde sig til en måltidsplan, hvis man også har et liv ved siden af. For eksempel skal jeg sådan tit ud og spise, eller så har man lige en frokostaftale, og så kan man jo ikke sidde og spise det, som appen siger. Så det er mega smart, at man ligesom med god samvittighed kan snyde med måltidet. Vil lige at trykke på den her knap. Så jeg vil lige få ristet noget rugbrød, så jeg kan få mig med min mor. Første måltid på måltidsplanen. Jeg synes faktisk, det ser mega lækkert ud. Jeg glæder mig til at smage det. Mm. Man kan også spise den som en sandwich, men man kan også spise den som to rugbrødsmadder med kniv og gaffel. Jeg tror lige, jeg topper med lidt herbemare. Jeg elsker den her urtesalt. Jeg føler, det her er sådan et rigtig godt måltid, som både mætter, det smager godt, og det er mega sundt. Jeg tænker lige, at jeg vil sidde og se mig lidt YouTube, slappe lidt af og spise min mad. Jeg har fået spist morgenmad nu, og det smagte faktisk mega godt, og det mættede også virkelig meget. Hvilket er mega fedt, fordi at jeg skal også i fitness. Klokken den er 11:22 præcis, og jeg skal lige hurtigt sidde ved min computer og få uploadet en video. Det er jo mandag i dag, hvor den her video bliver filmet, så hver mandag skal der jo en ny video på kanalen. Jeg har lavet videoen, jeg skal bare have den uploadet og lige lavet thumbnail og så videre. Så det er simpelthen bare lige det, der skal se at ske. Det er blevet tid til, at jeg skal i fitness. Jeg har pakket min fitness-taske nu, så ja. By the way, så snakkede jeg om i min anden video, at jeg ligesom havde lavet mit eget workout split. Det kan lige komme op her på skærmen, hvis I gerne vil se det. Men i dag er det mandag, og det vil sige, at den stopper glutes. Og det er altid dem, der er sådan de hårde træninger. Jeg vil egentlig bare hoppe ud på cyklen, og så lad os bare komme ud mit fitnesscenter. Jeg er lige kommet hjem nu, og klokken den er 14. Er du vimmer? Det var hårdt. Altså, jeg kan virkelig godt mærke, at de skal i gang igen. Især ved bentræningerne. Det er som om, at sådan mine glute-muskler, de skal virkelig lige sådan aktiveres igen. Jeg skal i bad. Jeg trænger virkelig til et bad. Og så skal jeg lave noget frokost på vores måltidsplan. Jeg venter bare lige på en pakke, der kan komme når som helst nu. Jeg skyndte mig også hjem. Det er sådan Coca-Cola Zero-rammer, jeg får af Coca-Cola. Hold kæft, man er heldig. Jeg har virkelig også lyst til en Coca-Cola Zero nu. Og det er mega lækkert, fordi der er ingen kalorier i, så jeg tror faktisk, at jeg lige åbner en. Mums. Jeg har lige været i et meget tiltrængt bad. Det var rart. Det er Louise. Hej, Louise. Det er Sammy. Hej. Du kan hjælpe mig i dag? Ja, nu kom pakken. Jeg var lige sådan der, fordi der stod, at den ville komme 2:05, og nu klokken 2:20. Så jeg sad sådan og ventede og kunne jo ikke gå i bad, fordi jeg var sådan, den kan komme nu-agtigt. Og jeg lader bare ikke stå ind i badet, mens det ringede på, så kender I det der? Så står man i sådan et dilemma. Inden vi lige går ud i køkkenet, så skal jeg lige have noget creme i ansigtet. Hej, nu kommer den. Så løber jeg med min creme. Jeg skal altså løbe, fordi den her lejlighed er kæmpe. Ikke fordi jeg klager, men så står man rigtig her. Hej, pakkemand. Hej. En dåse af den her. Er den dåse af den stykker? Jeg kan bare, jeg skal nok fikse det. Yes. Tak for det, Louise. Tak. Goddag. Goddag, hej. Jeg har fået 2 paller, men den her palle, der er en, der er sprunget. Så jeg skal lige have den ud i køkkenet. Puh, jeg har virkelig sådan en dag, hvor jeg farer rundt, føler jeg. Nå, men jeg tager lige noget creme i ansigtet, fordi det må andet altså lige vende. Det her, det er by the way. Altså, jeg tror seriøst, min yndlingscreme er all time. Der er så mange cremer, men den her, den er fra Clinique. Og den hedder Even Better Clinical Brightening Moisturizer. Den er bare så blød. Jeg kan ikke forklare det. Den er virkelig blød. Jeg elsker den. Jeg tager lige noget balsam spray i håret. Den har jeg bare købt i normal. Klokken er 2:45 nu, og vi skal se at lave noget frokost. Jeg skal faktisk allerede ud af døren igen om en time, men det er fordi, jeg skal have lavet øjenbryn og øjenvipper her klokken 16. Vi skal ind under vores madplan her, og det er blevet tid til, at vi skal lave vores kyllingewrap. Så der står her, hvad vi skal bruge. Nå, det her det er i hvert fald instrukserne. Så ja, det tænker jeg bare, at vi skal i gang med.
mig til at smage det. Så her er min kyllinge wraps. Og så har jeg noget salat her ved siden, som jeg også tænker, at jeg sådan vil putte ind i. Den ser god ud. Ah, den er varm, den er varm, den er varm. Ah. Jeg skal lige køle lidt ned. Det smager mega godt. Min kæreste kom lige hjem fra job, og han sagde, at den wrap, ja, altså jeg gav ham lige noget, der var rigtig meget mad. Så jeg gav ham lige noget af det, og han sagde, at det var dagens højdepunkt. Dagens højdepunkt, og den bedste hjemmelavet sandwich, jeg har smagt. Ka-ching. Så den er godkendt herfra, og vi fik spist op. Så nu skal jeg faktisk ud af døren igen, fordi jeg skal hen og have lavet lashes og bryn. Jeg smutter. Hej. Hjem nu, og klokken den er 17:49 for at være helt præcis. Ej, jeg glæder mig til det her hår, det vokser ud. Jeg vil rigtig gerne have langt hår, jeg er også i gang med ligesom at få sundere hår. Jeg skal virkelig også have en hårkur i snart. Jeg har fået lavet lashes, og jeg har fået lavet øjenbryn, og prøv lige at overveje, hvor mange flere brynhår jeg har her, end jeg har her. Det er næsten sådan dobbelt så stort, det er totalt mærkeligt. Så fra nu af, når jeg lægger serum, så vil jeg kun lægge serum på det her øjenbryn, fordi det ser underligt ud. Men der må ikke komme vand på i 24 timer, og så i morgen, når jeg sådan må skylde det, så er det endelige resultat, og det er altid rigtig flot, for lige nu der er det sådan lidt crust. Der er lidt sådan farve på huden, og ja, det skal lige sådan falde på plads. Og jeg plejer at få det lavet hos Christina X Lashes, det er samme sted, hvor jeg får lavet laser hos Silk, som I måske så. Om 10 minutters tid, så kommer Katrine herhjem. Vi skal lave noget spændende, som jeg ikke fortæller jer om. Og så skal vi også lave aftensmad, og jeg har lukket hende med til at lave den aftensmad, som jeg har på min måltidsplan. Så vi skal lave den der pasta, tun, salat, halløj. Det bliver spændende, og så har jeg også den der bær-smoothie, som jeg har virkelig lyst til, men jeg tænker, at jeg tager den sådan som en dessert. Så det bliver lækkert. Klokken er blevet 6:45 nu, og Myrna er kommet. Hey guys. Så vi skal lave den her pastasalat med tun, og der skal vi bruge fuldkornspasta, æg, tun i vand, babyspinat, kapers, rosne ærter og olivenolie. Og jeg har fået myrerne med, så vi laver lige en dobbelt portion, og så ja, det bliver spændende. Så det her er, hvad vi skal bruge, så jeg tænker bare, at vi starter med at konkurrere. Yes. Ej, hvorfor lyder min stemme så mørk lige nu? Er du med i overgang? Ja, jeg skulle komme i fuld. Aftensmad nu, og det ser virkelig lækkert ud, især med sådan det æg, vi har puttet ovenpå. Vi har også lige gået ind til sofaen her. Prøv lige at overveje. Mums. Og jeg tænker faktisk, ej, skulle vi ikke se Carlas kabale? Ej, jo. Var det ikke det? Jo. Det er fordi, vi har både set Max Pinlige, og nu er det Carlas kabale. Vi kom i tanke om sådan nogle film, man så det, man var mindre. Fuck yeah. Skal vi gøre det? Jo. Men tror du, vi kan nå at se den hele, og stadig lave det andet? Eller skal vi bare se, hvor langt vi kan nå? Det andet. Vi har fundet den. På UC, det bliver Carla og Katrine. Ej, ja, og der er sådan de der tre film. Den er fra 2009 måden. Vitterligt. Hvor gamle var vi i 2009? Vi var 7. 6 og 7 år. Hey, du ved ikke, hvor du har brugt den kom ud. Nå, det er en ny dag, som vi måske har lagt mærke til. Jeg fik ikke lige afsluttet vloggen i går, men jeg vil egentlig bare lige sige tak, fordi I har set med. Den her video har været sponsoreret af Livesum, hvilket jeg har været mega glad for, fordi det er virkelig en app, jeg har brugt meget, og sådan før jeg havde samarbejde med dem. Og det var også virkelig sjovt at prøve den her måltidsplan af. Og så husk, at jeg selvfølgelig har den her rabatkode til jer. Det hele kommer også til at stå nede i beskrivelseboksen. Hvis I har lyst til at afprøve Livesum Premium, så kan I i hvert fald få 7 dage gratis. Og så hvis I vælger at bibeholde abonnementet, så får I i hvert fald 60% på alt. Premium abonnement efterfølgende også. Så det er faktisk en virkelig god deal. Hvis du står i lidt samme dilemma som mig, at du gerne vil i fitness, og du vil gerne spise sådan, så du rent faktisk kan se nogle gode resultater, så det er i hvert fald en kæmpe anbefaling med den her app. Men også bare, hvis du står et sted, hvor du godt lige kunne tænke dig at få lidt styr på, hvad det egentlig er, du indtager, så du måske lige har en periode, hvor du for eksempel taber dig eller tager lidt på. Livesum, de kører også lige nu den her kampagne, der hedder Wellness is worth it, og det synes jeg er virkelig vigtigt at tænke på, og jeg synes, det er en rigtig god kampagne. Det er ligesom alt det her med, at wellness
er det hele værd. Og jeg føler, at wellness for mig, det er, at jeg føler, at jeg får spist godt, og at jeg sådan plejer min krop ved for eksempel at motionere, gå i fitness, men også for eksempel at have nogle gode rest days. Alt går ligesom hånd i hånd, og det synes jeg er mega fedt. Så ja, hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv plante. Det er fordi, jeg sidder og kigger på min plante lige nu. Denne. Så ved jeg i hvert fald, at du har set hele vejen hertil, og det vil jeg selvfølgelig takke dig for ved at like-break din kommentar. Og så har jeg ikke mere at sige, end at jeg håber selvfølgelig, at vi ses på næste mandag, og i alle mine nye fremtidsvideoer. Husk at abonnere på min kanal, hvis du ikke har gjort det i forvejen. Hej hej!